Ja, Umf. Nu angående den her nye plade, vi har lavet. Ja. Hvad er det for noget? Jamen... Ja, det synes jeg sådan set også. Altså, det er, den er meget... ja, ikke? Ja. Jo, og okay. Så er den også poetisk. Det er der, der er chefen. Og du er også med. Lidt. Hvad er det, du laver? Jeg spiller... Ja, ja, og så har vi også nogle andre musikere med. Ja. Jo, der er nogle andre. Ja. Det er... Ja, det hvem er det? Elsker.